Det her er mit spil, Moonbase Protector, hvor det gælder om at beskytte en månebase mod meteorer. Og vi har her et spil, der har man en stjernehimmel og en månebase. Og der kommer meteorer faldende ned fra alle sider. Og hver gang de rammer månebasen, så sker det et måneskæld. Så det gælder altså om at trykke på dem, inden de rammer. Så man trykker på dem, og så pulveriserer den, og så får man et point. Og man rammer den næste, man pulveriserer, og man får et point mere. Så skal jeg lige viste det her ud. Så har vi 2 point. De kommer fra alle retninger, flyvende ind, og der er flere på skærmen samtidig. Af og til så kommer der også en satellit flyvende over. Hvis man kommer til at trykke på den, så bliver det bzzzt, og så mister man et liv der. Og når man ellers så fortsætter man, meteoren de kommer, man trykker, for point. Og af og til så kommer der en komet flyvende ind. Og hvis den når at ramme månebasen, inden man klikker på den, så ser der også, og så mister man et liv mere. Men når man har klikket på den, så siger det, og så får man 10 point. Og vi er 12 point her. Alt imens det her det kører, så går tiden langsomt stille og roligt ned, og når den er over, så er spillet slut. Hvis man dør, hvis man mister liv, for eksempel ved at trykke på satellitter, eller ved ikke at trykke på kometer, så har man mistet alt liv, så er det game over. Hvis man kommer igennem spillet uden at miste alt liv, og har fået mere end 40 point, så er det level complete.